Her der ser vi en rapssåning den 23. august. Den måtte godt have været sået lidt før. Det vi så gør, det er, at vi har øget plantetallet lidt, så vi sår på ca. 60 planter per kvadratmeter. Så vi sikrer at have plantet nok til foråret. Når vi sår økologiske raps, vil vi gerne så lidt flere planter per kvadratmeter, end vi gør ved konventionel såning. Og derfor går vi op på mellem 50 og 80 planter per kvadratmeter ved bredsåning, og ved 25 cm rækkesåning ligger vi mellem 40 og 60 planter per kvadratmeter, og ved såning på 50 cm ligger vi mellem 40 og 50 planter per kvadratmeter. Den her mark er sået på 25 cm rækkeafstand med GPS, og det betyder, at han kan radrense imellem rækkeren, og det giver en rigtig god ukrudtsbekæmpelse. Har han ingen kraftige ukrudtstryk, og så kan han vælge at bredså. Man kan også vælge at have 50 cm rækkeafstand, og det giver et bredere vindue i foråret til at radrense. For hvis rapsen gror meget kraftigt frem tidligt på foråret, kan det godt være et problem at nå at radrense den i foråret. At foretrække at have kløvergræs før vinterraps, da det giver en god kvælstofoptagelse til foråret. Her i efteråret er det heller ikke nødvendigt at give kvælstof, når man sår efter kløvergræs. Efter kløvergræs, der vælger vi gerne en linjeshort. Her i det her tilfælde er det butterfly. Den passer godt til at så efter kløvergræs i forhold til, hvor kraftig den bliver. Men hvis man så efter korn, f.eks. rue eller byg, er det en fordel at vælge en linjeshort og så give den noget kvælstof her i efteråret. Cirka 50 kilo inde. I forhold til, hvordan såbedet ender, når man er færdig, og om det er knoldet eller ikke er knoldet, så kan det godt have indflydelse på, hvor kraftigt snegleangreb det vil være. Fordi hvis der er mange knolde, så kan sneglen ligge og gemme sig der. Og derfor kan det også være en fordel at have lavet noget jordbearbejdning inden såning, så at man først har pløjet og harvet, eller strilet, eller trummel, det kan være med til at tage nogle af sneglen. I forhold til at skære radrenser og strile, er det nummer et, at det er så jævnt som muligt. Så en lille smule mere jævn i forhold til der, hvor der er spor, vil være rigtig fint. Måske en lidt bredere dækmontering herunder såningen.